det var noget, I sluttede op omkring. Men det er jo gået fantastisk godt. Ja, og derfor vil vi gerne give jer et rigtig håndgribeligt tak. For det kan godt virke lidt luftigt her på scenen. Og derfor er det på fredag, de dyre øl, som normalt koster 10 kroner, de koster nu 7 kroner på fredag. Det vil sige, at Carlsberg 2 til 7. Plus, at nu har I mulighed for at vinde et par konkurrencer, hvor I kan vinde øl, Smirnoff, til næste fredagscafé her på scenen. Helt risikofrit. Ja, nu hvor vi er blevet godkendt af diverse udvalg og folk og modeller, så synes vi også, at vi skulle have et navn. Og det har været en hård kamp at finde et navn. Vi har haft flere 100 muligheder, og blandt nogle af konkurrenterne til det var der den lystige hørbuks, kvalitetstanger og fistfucking. Det er i hvert fald federe end nu at drukke. Men efter hård kamp, mange diskussioner, blod, sved og tårer, er vi kommet frem til, at vinderen er Café Gylders! Ja. Så skal vi i gang med at spille om nogle øl. Og vi starter med en leg, som hedder Gæt en fredag. Og der står 3 fredagscaféer her, som I nu skal gætte. Og reglerne kommer til at være sådan, at I får nogle ledetråd af adresse. Og når I så har et bud på, hvem det er, der gemmer sig bag lagene, kan I række din hånd i vejret, og så får I lov til at svare. Og hvis I så gælder rigtigt, så vinder I øl, eller Smirnoff, eller Bacardi til den næste fredagscafé, som er på fredag. Okay, og den fredag nummer 1 fra højre side. Det var altid der. Ledetråd. Hvor kommer den ledetråd til os? Ja! Fredag nummer 1. Hun kan godt lide, hun ynder at vise sine sølvbryster frem til morgenshows og på Kanal København. Og bruger B75. Nogen, der har et bud? Vi har vist et bud her. Sille! Det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Og Andreas er lige på vej ud at hente et gavekort til dig. Som han selvfølgelig skulle have taget med ind før. Men det kommer det. Tia Rønne Davidsen, du har her et gavekort til 2 Harbo. Ren pilsner på fredagscaféen på fredag. Fredag nummer 2. Der har vi en ledetråd. Nogen, der kan genkende den? Ja, fredag nummer 2. Der er en paljeøl på spil, kan jeg sige. 2 paljeøl, ikke? 2 paljeøl. Ja. Fredag nummer 2, blot 4 timer efter første skoledags start, overfaldt hun en putte, denne grådige 3. gear, 4 timer efter den første til at sluge en putte. Nogen, der har et bud? Tia, du kan godt glemme det. Nogen andre, der har et bud? Så har vi bud her. Monika. Det var Monika! Ja! Det var så rigtigt. 2 Tuborg/Carlsberg til Bjarke. Og så har vi fredag nummer 3. Og denne fredag nummer 3. Og denne fredag er lyshåret. Og hun løb nøgenløb på Roskilde.
Gæt på start. Kom ud dernede bagved. Vinder du den med? Vinder jeg ikke? Vinder du? Jeg har den ud her. Lige en skov. Lad os se, om det er rigtigt. Næsten. Vi siger op til Julie. Ja. Michael, vil du præsentere næste punkt? Næste lille konkurrence, leg, sjov. Der skal vi bruge 3 drenge fra ekvatorerne. De må meget gerne komme her på scenen. Der står 2 dernede. Ja. Er det ikke flere? Der er ikke bag. Okay, så vil I have vendt ned eller noget? Okay. Hvad med lampe? Au! Skal du sætte dig ned? Og reglerne er nu, at om et øjeblik vil I forbinde for øjnene, mens I sidder her på scenen. Og så skal I lade jer forføre af vores 3 fredagsbabes. Efterfølgende skal I gætte, hvilken fredagsbabe der har forført jer hver især. Michael? Inden vi kan også lige få bindt øjnene på. Vi har en lille udfordring til jer. For hvis I gætter 2 ud af 3 rigtigt, så får hele ekvatorerne øl til næste fredagscafé. I får en øl. Kan vi ikke have fået øl til det til gyldenfest? Men hvis ikke I gætter 2 ud af 3 rigtigt, så får fredagscafé øl til næste ekvatornefest. Jamen, hvad så det? Det er super. Jamen, Vi forventede. lad legen begynde. Alex, er du på? Fredag skal du udfordre. Du kan også skrue lidt op, hvis du kan. Og vi skal lave musikken på. Og I må gerne begynde at spille. Pigerne må gerne tage pinden af øjnene af drengene. I må kun gætte på én. I skal gætte på, hvem det var, der forførte jer. Det var kun én af disse 3 piger, som... Har du en gæt? Ja, så er det ikke. Altså, jeg skulle tage bare med, du har morgen. Hvad er der baby? Ja, det var heller ikke for 3W. Ja, det er rigtigt! Det er rigtigt. Hvad siger du herovre? Var det godt? Jeg er ret sikker på, at det var Sille. Det er det er ikke første gang, I prøver at gætte forføringer. Tydeligvis. Pau! Ud. Så tror jeg, det var Peter. Ja, det er rigtigt. Fuldstændig rigtigt. I har vundet
til næste fredagscafé på fredag. Det hele Baseland. Godt klar. Det var det hele. Ha' en god dag. Kom til fredagscafé på fredag. Ja, så skal de høre, der er flere,